Silent, I can wait here silent, working up a storm inside my head. Nothing, I just stood for nothing, so I fell for everything you said. Det er min bryllupsdag i dag, og det jeg glæder mig til i lang tid. For i dag, der skal jeg have Erling her. Jeg har glædet mig helt vanvittigt til denne her dag. Altså nu har vi kendt hinanden i godt over et år, så nu fandt vi ud af, at nu skulle det altså være. Nu var tiden inde, så altså to enkemænd, som nu har fundet ud, nu er tiden moden til at så koble sammen igen. Og vi vidste slet intet om, at faktisk var et tilbud om, at vi kunne blive gift og bo på en båd. Fordi vi var over på rådet for at bekræfte altså tid og sted. Og så det, jamen ved du hvad, altså nu har vi altså det her i anledning af Eurovision Song Contest. Så kunne vi altså få holde vores bryllup ombord på en båd, hvis vi havde lyst. Og selvfølgelig, altså jeg synes det er sjovt. Velkommen til. Mange tak. Hej. Velkommen til. Kom indenfor. Tak. Hej, velkommen til. Tak skal du have. Hvad skal du komme indenfor? Tak. Og så røde løbet, hva'? Ja, det må jeg sige. Det er imponerende. Hej. Mange tak. Hej, det er Erling. Hej, Fritz. Hej, Andreas. Hvor mange gæster har I med? Nej, vi har 2. Ja, vi er ikke mange. Vi er 4. Lille bryllup. Mange tak. Velkommen. Hej. Nej, hvis I sidder på den side her. So please be careful. Mind the bridges. Velkommen på denne skønne bryllupsbåd her i dag, 10. maj. Mit navn det er Gitte Hedebro, og det er mig, der foretager vielsen i dag. And the first couple I would like to see after the bridges are Fritz og Erling. So we are going out there when we have done the marriage, when we are finished. You go back here, sit in here, and you will be served a small glass of champagne. So I hope everybody will enjoy the trip. Looking forward to perform the ceremony for you. So just relax and enjoy the tour. Så er det ved at være over. Ja, det er så. Den har nerven. Faktisk, jeg er fuldstændig sådan helt nede på jorden. Også her. For jeg synes, der er simpelthen sådan en afslappet stemning her. Altså, sådan, man har virkelig sat, at der er intet at være nervøs for. Og, altså, lidt sådan indre, sådan der, altså det spænder en lille nede i maven, det gør det jo, men altså, ikke helt sådan. Altså, der er noget særligt over i dag, det er der altså. Det er ikke sådan en dag som alle mulige andre, vel? Det er noget helt specielt, ikke? Og det påvirker selvfølgelig en. Det gør det. Men det er ikke sådan, at jeg er nervøs. Men jeg er glad. Forventningsfuld, ikke? Ja. Og I er klar, I to? Ja, det er du to. Det kan man Dejligt. Kære Fritz, kære Erling, kære gæster, rigtig hjertelig velkommen her ombord på denne smukke bryllupsbåd i dag den 10. maj. Jeg spørger nu dig, Fritz Skov Iversen, om du vil have Erling Hornslien til ægtefælle. Ja. Og på samme måde spørger jeg dig, Erling Hornslien, om du vil have Fritz Skov Iversen til ægtefælle. Ja. Efter I nu har erklæret og vil ægte hinanden, så forkynder jeg jer hermed at være ægtefælle. Stort tillykke. Tak. Jeg skal skrive der, ja. Rigtig hjertelig tillykke og have en fantastisk dag. Og tak for dine pæne ord. Ja, velbekomme. Tusind tak. Velbekomme. Tak. Couple number one.
Tak skal du have. We are now ready for the next couple, the second couple out in the back. Skål, elsker det. Skål. Nej, den var slet ikke dårlig. Jeg blev lidt blank i øjnene. Ja, det er rigtigt. Ja. Ja. Det var rigtig dejligt at få lov til. Ha' det godt. Hej, ha' det godt. Hyggeligt, jeg er i skole. Ja, i lige måde. Ups! Tak for i dag. Tak for i dag, og tak for et godt arrangement. Tak. Rigtig at løbe. Det er det godt. Super. Der er en fortsat tak. Det er godt, at ingen der kaster det til. Prøverne er i gang midt i København. I et slags mini-Grand Prix skal Anja Andreasen dyste om VIP-billetter til aftens store finaleshow. Jeg tror, det har været en drøm, siden jeg var helt lille bitte, så nu er de kommet til Danmark, så er det jo fedt at få chancen. Og så røde løbet, hva'? Et andet sted i byen stiger giftelystne par ombord på en bryllupsbåd. Nej, vi ses på den side. Erling Hornslien og Fritz Skov Iversen siger ja til hinanden her, fordi der er Melodi Grand Prix. Bøsser og lesbiske har altså Eurovision, altså specielt sådan, jeg skal kalde det nærmest sådan gen, at det er noget, man skal være med til. Så der er også en højtid, der er næsten som juleaften for en del bøsser. Tak! Den her, du siger mangfoldighed, synes jeg er vigtig. Altså, der bliver vidt alle dage bøsser, lesbiske, heteroseksuelle. Og det synes jeg er godt signal at sende ud til verden, sådan er det i Danmark. Også turister her, et par fra England, der elsker Melodi Grand Prix og hinanden, er kommet for at blive gift. Getting married in itself is pretty big because it's only just become legal in the UK, and I didn't think in my lifetime it would be possible. And so now having this and on Eurovision and in this wonderful country, it's just massive. Just blows our minds, definitely. Imens er feststemningen steget på Nytorv. Og for Anja Andreasen er det blevet alvor. De eksploderer inde i mig, så jeg er meget, meget spændt. Anja Andreasen!
Blandt publikum står familien og håber. Jeg synes, det gik rigtig godt. Man bliver helt berørt. Det var fantastisk. Så smukt. Jeg synes jo, at vi alle sammen er gode, så det er rigtig, rigtig spændende. Så nu må vi se, om jeg er heldig. Det er nu op til dommerne, og Annette Haik sætter pris på alle deltagerne. Grand Prix har en kæmpe plads i befolkningen, og det luner jo sådan et Grand Prix-hjerte som mit, at det ikke bare er hjemme hos os, at vi er tosser, men at der faktisk er mange derude, der elsker det her. Men der er kun én vinder. Det var ærgerligt, men det har været pisseskægt. Men dagen i dag er alligevel nærmest det største for Anja Andreasen. Der skal være fest. Der skal være fest under alle omstændigheder. Nu skal jeg bare lige finde ud af, hvordan. Jeg tror, hun skal ud og sammen med tøserne til Melodi Grand Prix, og jeg skal passe børnene, så sådan er det. Men det er hun også fortjent.